alle sammen, og velkommen til endnu en video på Isa Severo Gaming. I dag spiller vi noget Fortnite, og det er du også med min far. Hej, jeg hedder Christian. Christoffer svarer, som så vanligt. Og jeg vil gerne lige vise jer noget. Der er en mission hver dag. Jeg skal kun klikke på en pizza ind i det der julestød, når vi går med julegaver, som herinde. Ja. Og så er det, at den første pizzastykke, det er lige her i sofaen. Det var smart. Så åbner jeg lige nogle gaver. Jeg kan tage den store her. Så ser vi, hvad det er. Det var... det var et wrap. Så kan du åbne den grønne gave der, og der er et skin i den, inde i den grønne gave der. Men skal jeg åbne den her først? Ja, man skal åbne de fire der. Det er sådan en boom-ting, pop-up-ting. Sådan en julehåndgranat. Den har jeg også lige åbnet. Den der. Jeg prøver. Se, så fik den der. Ja. Rip og ikke andet. Rip and Tear hedder den. Den er musik. Og så kan du åbne den grønne gave, det burde glemme at være et skin. Den her? Ja. Godt, vi prøver. Ja. Og så her. Det var et skin! Er det det skin, jeg skal have på i det her game? Ja, det tænker jeg. Det tror jeg vist nok. Jeg equipper det. Vi prøver jo at klare de quests, der hedder Reboot Rally. Ja. For hver daglig quest, man klarer, får man altså nogle point, som man inde i Reboot Rally kan bruge til at få raps og glider og ting og sager. Og den er mega sej, den her glider. Jeg kommer lige ned til dig, så du kan se den. Ja, prøv det, så glider jeg her. Se her. Så går den bare nedad. Den er fed. Jeg vil gerne have landet på toppen. Det kan jeg ikke. Så jeg lander her i stedet for. Jeg lander her på toppen. Godt skat. Med juletræet. Sejt. Vi har mange af to lave, så er 100, som ikke synes, op i venstre hjørne i toppen. En. Jeg klarede en reboot-rally mission. Det kan rigtig godt også godt betale sig at få en masse XP til de her reboot-rally-quests, fordi der kan man også få ting. Fordi vi klarede en daglig. Jeg fik glideren. Sejt. Og jeg fik også lige noget XP, fordi at jeg klarede den der med, at vi skulle komme ind i kampe. Jeg hopper ned i hovedet på ham. Jeg kommer. Så er det, jeg hopper bare ned i hovedet på ham der. Jeg kommer, han er der. Han er fanget dernede. Han er ramt mega meget. Han har også ramt mig mega meget. Han gør nu. Er du i gang med at nakke ham? Ja, du er. Og jeg er fuld skjold næsten. Vi fik ham. Vil du have guldet? Ja, jeg tog også begge mythic guns. Okay, jeg gør det, at jeg bruger min... Nå, det kan være, jeg også skulle komme op og gøre det. Så. Okay. Så klarer vi dagligen af det. Det gør vi da. Jeg bruger gerne mit ulv. Hov, der er en ulv herovre. Jeg går lige over til mig den. Ja. Vi fik nogle flere point til Reboot Rally. Det er et svin. Ja, men bare stadig tæmme det. Ja. Er det ikke bare én, vi skal tæmme? Jo. Sådan. Okay, når vi har klaret tre dagligs mere, så får jeg det aller sidste. Emoten. Sejt. Der er spiller lige til, for jeg kan høre nogen. Ja, der. Ja, jeg kan også høre nogen. Okay, han klarer jeg. Der. Imens vi... Jeg crouchede. Jeg crouchede. Okay, jeg tager guldbarne. Gør det. Okay, de er hernede, så. Okay, jeg kommer med. Kom, vi skal ikke koncentrere her. Så... Jeg er nede. Godt lavet. Hvor du vil. Der er en mere, ikke? Sygt godt lavet ellers. Wow. Hvordan ramte han mig der? Ej. En daglig far. Gud, der er mange nye daglis. Ja, vi skal sprinte 300 meter, og vi skal udlægge ting i en bil. Okay, så skal vi løbe på is, og så skal vi aktivere augments. Der var en. Hvor var det sjovt, det der. Jeg kommer han bare over og tager ham, og vil dræbe ham. Sejt. Hvor var det sjovt, det der kill. Ja, det var mega sjovt. Det var bare lige... Nej, jeg tager den her. Og det var sjovt, du ventede jo med at dræbe ham. Hov, der er nogen herovre. Jeg dør. Død. Nej, jeg er nede. Ej, det var det nemmeste kill for dem. Død. Ja, det er godt. Der er en bag dig. Godt skat. Han burde være såret rimelig meget. Godt lavet. Ja, han er bare rundt og dræber folk.
Jeg er level 100. Er du det? Så skal du lige vise det der vilde skin, du kan få i Battle Pass bagefter. Hov, det lød som om, der var en, der kom. Det er der også. Tager du ham? Eller skal jeg? Nej, vil du hjælpe mig? Jeg kommer. Jeg har intet, jeg kunne skyde med. Er vi klar? På det her. Åh, det ser vildt ud. Og på det her. Jamen, jeg skal lave den op. Nej. Det bliver det bare lige fjernet. Det ser så cool ud, det der. Så går det amok igen. Der er en daglig, hvor vi skal sprinte, og en, hvor vi skal løbe på is. Så må vi bare gøre begge dele. Vi lander bare ved dit røde mærke. Ja, og jeg fik alt reboot, var det jo der. Seriøst? Mm. Vi skal løbe på is. Jeg fik Wolverine-klørene. Fik du den? Ej, hvor sejt. Ja. Hov, vi fik den der travel while sprinting. Ja, godt. Er vi klar med alt det der? Og vi har lige løbet på is. Så der er bars for spillere, augments og ting, skal vi udlægge i vehicles. Nå ja. Så er vehicles her. Bil. Vi kan bare tage en bil hver, og så smadre ting. Ja. Der er en, der løber herover. Nej, han fik bare... Åh, det er godt lavet. Der er flere. Det er godt kæmpet, du. Jeg har heldigvis liv. Hov, en orkman. En orkman. Vi mangler ikke særlig meget. Så mangler vi ikke ret meget. Ja. Så. Vi gør den. Hov, der er nogen, der skyder. Det er fordi, der er en herovre. Ham kan jeg godt se. Ja, jeg kan godt se ham. Ham tager jeg fra. Der er også en bag mig. Der er en mere her. Her. Vi skal bare dræbe én spiller mere. Ja, der er en her. Vi har jo klaret alle daglige spil nu. Ja. Der er ikke flere. Så skal vi vente til næste kamp. Okay, jeg fløj bare opad. Nå ja. Okay, den der sprang i luften. Sej. Hov, jeg gad godt at hyre ham her. Hen her. Jeg har bare ikke guld til det. Det er her, jeg måske. Det er Healthy, der er her. Nå, du har hyret hende. Genialt. Der er folk, der skyder over det hele hernede. Det er hernede. Det er sammen. Det er flere, de vil have. Det er en hel masse spillere hernede. Jeg kan kun se den. Nå, der. Godt. Godt lavet. Der må være flere. Ja, det er en NPC ude af storm. Og min flygte bare. Den må det ude af storm. Ja. Ja, ja. Åh, der er nogen, der skyder mig. Der er nogen her. Han er død. Nej, vildsvinet fik mig. Nej, hvor nederen. Jeg er uden for borderen. Jeg er langt udenfor. Vi kravler væk. Nej, jeg døde også. Nej, red dig selv, du. Det er altså det der, det har det ender ud i. Og det er mig alene. Ja, faktisk. Jeg tænkte lige på det. Der er en lige bag dig. Du er god til at bruge de der balloner. Jeg synes, de er svære at bruge. Godt lavet. Var du sej. Der er en mere. Nej. Andenpladsen. Jeg skulle bare have dræbt ham. Åh, hvor er du sej, mand. Så det vil sige, lige nu så fik du alle raps og emotes og alt muligt inde i Reboot Rally. Så er jeg også den her. Og den er mega fed. Den fik du, fordi du blev level 100. Men vi vil takke videoen af. Håber, I vil like og subscribe. Og så ses vi til næste video. Hej hej. Tak fordi I så med. Og hej hej.